herovre. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Hvor lige her? Lige her. Hvor? Lige her bag træet. Du kan sgu da se mit navn. Nå, lol. Jeg kigger ikke efter et træ. Lol. Så vi skal have en gave. Prøv lige at lukke øjnene. Hvorfor skal jeg lukke øjnene? Så. Kig. Lol. Kom. Kom, smuk. Ikke smuk. Og rygter lidt, for jeg er på svampe. Min svamp. Jeg er på svampe. Nå, Sviske, hvornår har du sidst haft et par bukser på? Hvad snakker du om? Hvad? Hvad snakker du om? På? Altså bukser, der. I stedet for shorts, eller hvad? Ja, nej. Og shorts, det gælder også. Så har jeg shorts på i det. Okay. Du sagde lige før til mig, at du aldrig har haft bukser på. På. 10. Sviske dine løgner. Jeg lyver aldrig. Au! Nej! Nej, jeg står og fælder et træ. Undskyld. Au. Det gør det bare over til et andet træ, hvis det skal være sådan. Nej, undskyld. Sig det. Wow. Sig hvad? Fordi jeg er... Nej, det ved jeg ikke. Du skal sige det. Det. Ja, Sådan fordi- det. Sig Nej. det hemmelige kodeord. Det. Nej, sig det hemmelige kodeord. Hej. Nej, sig så det hemmelige kodeord. Jeg ved sgu ikke, hvad det er med kodeord. Sig det hemmelige kodeord. Mærkeligt. Du skal bare sige det hemmelige kodeord. Det. Hemmelige kodeord. Det er hemmelige kodeord. What the fuck? Ja, for helvede der Sviske din Sviske. Aha. Nej, jeg vil bare gerne op i træet. Ej, så gjorde det ligesom, så man skal vi ikke kunne komme i komme. gang med noget. Jo. Folk begynder at skrive til mig nu. No. Det provokerer mig faktisk, fordi jeg kan bare se, at det står dernede, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Er du klar til dit livsopdagelse? På svede, bløde og græs. Jeg er altså ude i vandet, men okay. Nå, okay. Jeg er grisepasser. Men det er der, hvor jeg er på vej op til. Det er min gris, den herovre. Gris! Jeg slår også på en anden en. Jamen, den herovre, det er min. Min gris, den løber op i træerne og er total ninja. Nej, Min, den de står bare stille. Jeg er oppe mod 2 nu. Sådan der. Der er 3 bøffer. Det fik jeg også. Lad være med at spise dem. Nej, Det gør jeg jeg fik en ikke. rød svamp. Spiske. Jeg har fundet en gris mere. Det er nok din ninja-gris. Nej, den har jeg dræbt. Min ninja-gris, den er dræbt. Au! Det var grisen. Det var grisen. Der er din gris. Og kyllinger. Ja. Der er en edderkop herovre. Nej, lad være, nu går den jo efter dig. Om dagen gør edderkopperne jo ikke noget. Nå ja, det havde jeg sgu helt glemt. For helvede, det er så skidt. Jeg er på grisejagt. Er du på grisejagt, så gør jeg overbygger også. Skal der skaffe os noget. Og nu er jeg ved at være sulten. Det er også. Lad være med at spise mad, fordi vi skal bare lige have også en ovn. Ja, skal vi have bambus? Ja. Tjek den effekt, som jeg har på din bambus. Men nu begynder at tage ikke langt. Ej. Ikke noget. Hallo, din lortegris. Lad være med gennem den i træerne. Har du nogensinde hørt den der sang Paffa og rulle der? Hvorfor så?
En sang, der hedder Rulle dig. Det kan godt passe. Hvad betyder rulle dig seriøst? Pas. Nå, jeg spørger Daniel, han er lidt mere pervers i det. Tryk den effekt, som jeg har på din bambus. De nu kan den tage en lang fisk. Alle mændene på klubben, de vil have dig med. De har ikke en fiskemand. Det hørte du mig ikke lige synge til der. Jeg vil have en fiskemand. Nej, det var mere fissemænd, men okay. Nå, okay. Jeg hørte det som fiskemand. Tryk den effekt, som du har på en fiskemand. Det svinger. Min bøf. Er det din bøf? Ja, den er bare helt nede i vandet, jeg ikke kan se den. Så jeg gider ikke engang have den lå der. Jeg går ned og skaffer os noget sten. Okay. Vi skal snart have et eller andet sted at sove. Ja. Vi skal have fundet nogle får. Det kan vi lave ud af æder. Hey, får. Hey, du skaffer os senge så. Der var kun et får. Fiske. Vi skal bruge flere får. Hey, der er 3 får. Kommer du lige over med maden til mig? Må jeg lige nakke forerne først? Nej. Jo, det må du, fordi jeg vil gerne have en seng. Så kan jeg Jeg varme kan ikke se min mad. en skid. Så prøv at sætte din brightness op. Skal man virkelig ind og sætte den på igen? Det kan du da lige så godt. Aha. Hvor fanden ligger det hen? What the fuck? Fiske, kom hen til mig. Jamen, jeg leder lige efter mit fucking uld, der skulle have droppet. Der Fisk, skulle hvor have er du? droppet. Det ved jeg ikke. Imellem nogle træer. Der er jo 3 overalt. Og gris. Gris og træer. Derovre er Du var der. Jeg har mad til dig. Ja. Jeg har en spinekotelet til dig. Jeg har 14 bøffer. Det er bacon. Ja, okay. Kom med. Herover, jeg er begyndt at bygge noget. Her. Dygtig pige. Læg dit mad ind. Læg din mad ind her. Yeah. Jeg smider lige en bøf til dig. Jeg har lige lavet en seng. Vil du have den første seng? Jamen, hvad så med nummer 2 seng? Så må jeg ud og skaffe noget mere ud. Nå, okay. Smid den her. Skal vi have en dobbeltseng, eller skal vi sove hver for sig? Jeg skal lige. Så sover vi i dobbeltseng. Okay. Tak. Prøv lige at vente. Nu hvor jeg lige så godt kan lave en stenøkse, så... Du skal jo skaffe fuldsfiske. Jamen, jeg skal lige have flyttet det. Ej, nu sner det. Sviske, det sner. Yeah. Nej, men det er dårligt. Det er ligesom regn, så bliver monsterne, indtil sneen den er væk. Nå, det er så aldrig vist. Okay. Nej, nu går jeg kraftigt med at gøre sådan, jeg kan se det. Det var bedre. Læg nu din mad ind. Nå. Ja. Og bambussen. Hvor skal det være? Jeg laver et lille hus, og så laver jeg en kiste, hvis du gerne vil hente noget træ. Ja. Nå er det så, du begynder at optage. Hvad? Nå begynder du så at optage. Jeg har optaget i forvejen. Du har ikke sagt hej. Ej, det troede jeg faktisk, jeg havde den her gang. Hej. Dag. Hvad fuck sker der herovre? Det ved jeg ikke, men du Ej, har prøv lige en at se, det regner lige der. What the fuck? Det er jo helt fucked.
Nej, det er fordi, det ikke er snibejern der mere. Nå. Vi bruger altså endelig et træ, undskyld. Nej, det går aldrig. Jeg har ikke mere træ. Men du giver mig den der økse, så jeg kunne hakke noget træ. Nej, du skal jo skaffe fuld. Nej, det var uld, jeg skulle skaffe. Skal jeg lave et svært til dig, inden du går ud, så monsteret ikke overfalder dig? Ja, Så kom. tror jeg også, jeg skal have noget mere at spise. Vil du have de 4 andre brød? Du får et sværd, og så tager jeg det andet, okay? Ja, Er der noget så tager andet du med? brødet. Vil du også godt have en økse med? Nej. Her. Tag brødet. Brød, det er fandme ikke brød, det der. Han er det så. Det er rigtig mandemad. Ej, det er kogt pork. Så det er bare svinekoteletter. Ah, Ej, så vi kan have en gris ind i huset. det stemmer du. Vi skal have en gris ind i huset, så. Okay. Den skal hedde Grisby. Ja. Ej, den skal hedde Næste. Nå. Den minder om mig. Vi er begge to nogle svin. Hvorfor kan man ikke sætte en hue på den? Hvad? Hvorfor kan man så ikke sætte sådan en hue på? Sådan en nissehue. Men det er jeg slået på. Eller nej, skudt på. Ej, det er en sød tanke, sådan en nissehue. Ja. Jeg kan ikke finde nogen for. Au. Du skal bare dræbe edderkopper, så kan vi nemlig lave uld ud af det. Det eneste jeg finder, det er sgu da de der fucking skældier. Og de gør arves. Jeg finder mest creeper og zombier. Der er mange skeletter over dig. Tror Er jeg. der? Det ved jeg ikke. Så i hvert fald sådan ud. Hvorfor finder jeg kun de fucking bueskytter? Au, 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 Ja, au, au, nu er jeg også au. fundet en. Og jeg vil dø. Så kom over i huset. Jeg kan ikke komme derover i livet, altså. Jeg graver mig ind i et hus, eller en træ. Au! Hvem det er nu skudt fra? De tror bare, at der er skydeskive. Wow! Dumme skelet. Jeg tager alle tingene ind i huset nu. Okay. Det er ikke så stort, men det er lidt. Et lille hus. Nå. Og vi har en gris derinde. Yeah. Den mangler bare en nisse. Grisen må ikke gå. Nå, hvor... Du skal prøve at komme herind. Der er simpelthen bare hyggeligt. Vi hygger sådan rigtig herinde. Der er grisen. Ja. Det var da hyggeligt. Ja, du burde komme. Du er hermed inviteret til party. Ej, ej, fuck. Og jeg fik 3 eller 2 buer. Se, vi har en gris. Ja, den er sjov. Der mangler stadig bare en næsehue. Jam, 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 jam. Hey, så skal jeg bare lige blive, så kan du sove. Nej, det... Okay. Er det snyd eller hvad? Nå, okay. Så lad være med at sove, hvis du er snyd. Jeg laver lige nogle fakta. Fakler. Sådan der, så er der i hvert fald nok lys.
Du gør grisen bange. Nej. Jeg kunne se en fakkel der. Cool. Skal jeg brænde noget mere mad? Jamen, vi kan bruge grisene til at lave mad, men så skal vi bruge en gulerod, og så skal vi ud og dræbe zombier. Jeg går ud og dræber nogen. Jeg kan altså ikke holde trangen tilbage. Det er sådan en trang, jeg har til at dræbe. Okay. En zombie dræbt. Det er dejligt, man ved, at der ikke er nogen, der kan grief han noget. Ja. Der er en gris her. Hvor? Ja. Jeg er lige dræbt. Det er ikke gris, vi skal have. Hvad? Det er ikke grise, vi skal have. Men jeg kan godt lide gris. Vi har nok grise, eller... Ja. Vi har nok grise overalt i hvert fald. Men jeg er i gang med at dræbe nogle af dem. Nå. Dygtig pige. Ah! Jeg har kommet ned i et hul. Nå. Jeg vil nu helst gerne have nogle zombier lige nu. Der er en creeper bag dig. Ja, er der grund her? Jo, det er der. Lad os gå tilbage i stedet og hygge os sammen med Grisby. Grisby. Hvad? Jeg kan sige dit navn. Ej, hvornår stopper der med regn? Eller sne? Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke sige, at det her det var part 1. Okay. Grisby, vil du sige de sidste par ord? Jeg tror ikke, han gider at sige noget. Grisby. Hvad slår det med tvær? For... Undskyld, Grisby. Jeg skal bare have noget mad. Nu må jeg bare kan ligge. Hvor nuttet. Ej, jeg lå lige at tage et billede af dig i Grisby-sengen. Jeg står og kigger på mig. Kan du sige, vi ses? Kan du sige, vi ses? Mao.